Jeg hedder Jesper, og jeg kommer fra DTU, hvor jeg læser produktion og konstruktion sammen med Mika. Vi har haft et ret spændende forløb, hvor der er blevet brugt forholdsvis meget tid på os, og det virker som om, der var en interesse for virksomhedens side i at hjælpe os så godt som muligt i det her. Vi har fået et indtryk af, hvad det vil sige at arbejde med det her i virkeligheden, i stedet for at gøre det i klasselokalet og på et stykke papir, hvor at du altid kan finde løsningen. Når man kommer ud og arbejder med det i virkeligheden, og ser, at nogle gange er resultaterne ikke helt det, man forventede, og så må man så gå videre efter det. Det har været rigtig, rigtig sjovt og spændende. Praktikforløbet er rigtig vigtigt, og jeg ville egentlig gerne have det som en del af min kandidat faktisk, at et samarbejde med en virksomhed. Men selvfølgelig skal det jo være mit projekt, men altså, at man har noget, som man kan relatere til virkeligheden. Jeg synes, at det har været utroligt spændende at blive stillet over for de reelle udfordringer, som virksomhederne står overfor, og at vi ikke på den måde er blevet skånet i, at de har lavet alt arbejdet for os. På den måde, at vi, kan man sige, deler både frustrationerne og glæderne ved det, at komme frem til nogle løsninger. Når vi sidder på skolen, så har vi kun sådan en forestilling om, hvad en civilingeniør i køleteknik er. Men når man kommer ud, så ser man, at det bliver meget mere sådan bredt ud, og der er mange forskellige opgaver, så det ikke er sådan alle, der sidder med det samme. Så finder man også ud af, hvad det er, man interesserer sig for. De skal være gode til at formidle den her kontakt med virksomhederne, som er sket i det her forløb. Ikke bare nødvendigvis inden for køleteknik, men også inden for andre de områder, man arbejder med, fordi i praksis er der nogle gange nogle andre faktorer, der spiller meget ind. Med hensyn til, hvad der overhovedet er muligt. Det er ikke bare et tal. Nogle gange må du vælge ud fra, hvilke løsninger der eksisterer, og hvilke komponenter du overhovedet kan få fingrene i.